Vi har fundet ham. Niels! Jeg har nogle spørgsmål til dig. Hvorfor? Fordi det må finde nogle andre. Jeg filmer ikke. Jeg gider ikke altid spørge lærer, I skal spørge elever. Nej, jeg vil bare... Det er ikke det. Det er ikke det. Det er nat på nettet. Nå, jeg troede, I havde sådan en spørgeskema. Nej. Nat på nettet, ja. Den 20. Ja, det er ikke det. Det er fordi, at hvor er man henne, når man laver det? Enten så er nede i rødt feltrum, eller også er nede i gul og grønt feltrum. Det er ikke helt bestemt det. Kunne det ikke godt være et andet sådan sted, må man ikke godt gå rundt eller sådan noget, fordi at fordi at jeg har ikke noget headset, så hvis man gerne vil sidde alene og spille med nogen. Nå, så vi kan godt finde ud af, men som udgangspunkt er det der, hvor man har aftalt, men ikke på hele skolen, fordi alarmen er. Og hvem er headset? Har I det, eller Nej, det har I selv med. Ja, det har vi selv. Computer og det hele med selv. Det skal vi have med. Også PlayStation. Ja. Og fladskærm. Ja, skærm også. Jamen, fladskærm, sagde jeg. Okay. Jeg tror gerne, hvis du gider slæve dit første år fjernsyn med, så gider jeg jo gøre bare det. Okay. Fint. Tak for det, Niels! Man virkede ret sur, egentlig. Da vi spurgte ham, hvad det i starten. Ja. Nej, har du lige haft det? Vi har gjort noget. Råber han til os. Hey gutter, vi har gjort noget. Fordi jeg vlogger. Ja, fordi du er grim. Hvad tror du? Fordi jeg vlogger. Jeg kan ikke forstå en skid af, hvad du siger. Så åbner døren, så åbner vi døren. Vi lukker den. Ja, vi lukker den. Ja, okay. Tak fordi I så med min lille bitte vlog. Vi ses.